Hej folkens! Velkommen til jeres allesammens yndlingsting i Roblox. I elsker det her. I elsker det så meget, som om at det her var jeres egen... Kære mor! Lever, min var bedre. Mor, jeres egen kat. Jeres egen Playstation. Jeres egen Playstation. Nå. Jeg er død. Jeg tror godt, jeg har set, hvem det er. Nej, vent, hvad? Skal dagen til dig, du? Ej, ved du hvad jeg faktisk burde gøre? Nej. Jeg burde faktisk bare lave et random råb, og så bare sige, at jeg er død, og så lever jeg stadig og dræber dig. Oh my god, det skal jeg huske at gøre. Det lyder... Det lyder da mega godt! Jeg gik direkte ind i morderen. Oh my god. Robin er faldet i Lego City. Nå, oh my god. Vendi, er din også glitched endnu? Jeg tror også, min er glitched. No, det er stadigvæk ikke fixed. Hvad hvis man resetter character? Nej, det er stadig ikke fixed. Hardcore virker stadigvæk ikke. No! Skal vi gå over til normal murder mystery? Ja, det skal vi. Vi skal over til normal murder mystery. Haha, hardcore. Hvad mener de med det? Hvem er bare noobcore? Ej. Slæsk. Yeah. Det er det forfærdeligt. Prøv lige at gå ind i spectator. Oh, what the? Hvad sker der for den musik der? What? Hvorfor er der sådan noget musik? Hvorfor? Det var et fedt mor. Okay, der er ikke noget federe end at blive dræbt, når du har god musik. Prøv lige at gå ind i spectator. Dum-di-dum-di-dum-di. Jeg synes, hvor der var musik indstændig. Nå, velkommen til Murder Mystery. Det er spillet, hvor folk står og danser, selvom at det er, fordi jeg ville vise, at morderen ikke var særlig hardcore, fordi morderen stod bare campet. Morderen står og danser. Hey, du stopper min dans. Du skal ikke stoppe festen her, søske. Jeg stoppede din fest. Hvorfor stopper du min fest? Fordi du skal ikke feste. Når I er i gang med at vælge bane? Loading map. Så svisk. Er du klar til, at jeg kommer og stikker dig ned, var? Nå, så du allerede indrømmer, du allerede morder, nå? Ja, jeg kommer... Nej, jeg er ikke nogen... Klar, nu skal du se det, jeg er ikke nogen morder, jeg er Robin! Jeg er ikke morder, jeg er Robin! Jeg har aldrig nogensinde været morder. Men hvis man stemmer morder bagfra, så får man Robin, så du morder. Hvad? Nej. Yes. Robin bagfra, det er Nyborg. Nyborg, det lyder som sådan navnet på en by. Hey, jeg hørte morder. Nej, Annie Bader. Er der sheriff til sted? Mayday, er der morder? Mayday. Sheriff. Rap. Hvor er sheriffen hen? Hvor er sheriffen, når man har brug for ham? Hvor er hans pistol? Hvor er sheriffen, så vi kan tage hans pistol? Det værste er ham der manden der, han har en... Det har han. Nej, han står også bare camper. Nej, han skal ikke stå i camper. Det bedste er, at jeg troede, at han bliver træt af det der, fordi... Men det, jeg får ham til... Pas på. Okay. Vi sniger ham. Han kommer på den anden side! Okay, du kan tage en skinnevåben nu! Jeg har den. Perfekt. Hvor er han? Han er højre side! Det var faktisk forkert, jeg skød efter, var det ikke? Jo, det var. Er det ham der, ikke? Han er der! Mayday! Lego City! Nej, ikke ham! Han er der! Bagfra! Nej! What? Hvorfor fik jeg... Søske... Jeg dør! Lol, han tog mig ikke. Jeg kan se våben. Der er en, der står FK. Kom nu. Jo, kan din lille noob gå ud? Jeg har ikke stået sans, hvor pistol han! Hvorfor er du ikke? Jeg har ikke stået sans! Han kastede den. Ja, han kastede op på dig. Åh, han kastede op på mig. Nå, hvad er det her for noget? Ja, hvis I synes, at det var synd for os, så må I godt lægge et like, fordi vi bliver ked af det. One like, one pray. Men hvis I godt kan lide, at vi spiller Murder Mystery, selvom vi lige bliver wrecked, så må I rigtig gerne lægge et like, så bliver vi glade. Det er det triste like, det gør os glade. Ja, det gør det virkelig. Det gør os faktisk rigtig, rigtig glade. Vi bliver faktisk så glade, at vi bare bliver sådan duki-duki-agtige og sådan noget. Hey, det er direkte en, der skriver, I'm big fan. Det er Candy, der skriver det. Der er også en... Ja, der er også en Lulu er sej, tror jeg, der står... Hvor længe har ham her fyren tænkt sig bare ikke at gøre... Oh, han har pistolen! Jeg danser ligesom med han har pistolen! Yoka! Yoka, gør kan det! Redde? Yoka! Kan du gør det, Yoka! Yoka, doka, boka, gør det! Ja, Yoka! Han er lige der! Yoka, din åndsparle! Skyd ham! Yoka! Multiskinke! Nå, okay, jeg satte for meget lid til Yoka. Hvorfor ligner morderen? Han ligner politimand, han... Jeg tænker også, hvorfor ligner han en politimand? Har du også mærket, at hans bryst ligger sådan, der ikke 50 meter forud? Hans arme bare sådan... Du kommenterer hans bryst og hans arme, men har du egentlig overvejet tanken, om han ingen fingre har? Han ligner en Michelin-mand. Han ligner faktisk en Michelin-dæk. Hvor meget har han lige pumpet sine arme op, sådan der lige sådan...
Lige inden han, lige inden han gik ind på banen, altså, lige, man, så prikker noget lige ham. Ja, netop. Okay, Siske. Hvilken busk fortjener at blive danset af selveste Sami? Jamen, ved du, er det den her busk, jeg fortjener det? Jeg står her. Nu står jeg her og danser. Jeg har fundet en anden busk, jeg vil danse på. Jeg danser den her busk. Du skal ikke komme her og danse min busk. Det er min busk, du. Nej, det er min busk. Det er min busk, du. Nej, det er min busk. Det er min buskeduske. Det er min lille buskedusk. Det er min Dr. Pjuskebusk. Du skal ikke sidde og kalde noget for Dr. Pjuskebusk. Det er underligt. What, man kan gå ind i kaminen? Virkelig? Man kan gå ind i kanin? What, kan man det? Ja. It's a secret. Og jeg kan ikke lide, der en, der går efter mig og skriver, oh my god, det er... Oh my god! Jeg seriøst blev bange. Du ved, det er sådan en big brain murder. Bare være sådan, oh my god! Hvorfor prøver du at skyde mig, din åndsbolle? Det er jo ikke mig! Er det advarselsskud, det der, eller hvad? Advarselsskud. Åh, nej. What? Hvor morderen henne siden af... Eller var det over ved dig? Blev du plukket? Nej, jeg blev ikke plukket. Så jeg var sådan helt, hvorfor er det henne-agtigt? Jeg tror, morderen, eller sheriffen... Drab for... Nej, det er dig! Det er dig! Ja! Svæstfjælde ordre! Hvorfor gør du det der? Ja. Kastede du en seriøst lige på mig? Nej. Lavede du lige et perfekt kast? Ja, sej. Svæst, ja. Lavede du lige et perfekt kast, så den ramte mig? Nej, jeg var bedre. Nej, du var nemlig ikke tæt nok på mig til at skade mig. Hvad, det var jeg? Ej, hvad laver hun? Ja. Hvad laver hun? Hvorfor står du skudt af det fald? Jeg var bare sådan. Jeg har lagt hende bag hende med en kniv, og jeg var sådan, ja, jeg har kniv, jeg er stær, jeg er farlig. Bare kast den. Okay, jeg kan aldrig finde ud af at kaste den. Bare højreklik. Hende spiller lige dart der, så du det? Ja. Jeg vil ikke gå til dart. Wow, den sidste, okay, ved du hvad, jeg har næsten lyst til at fortælle dig, hvor den sidste er, fordi den sidste står bare camper. Er det en, der står camper? Står bag en bogreol et andet sted. En bogreol. Haha, se Batman også. Sami kommer og dræber personlige bogreol. Jeg ved ikke, hvor hun er 100%. Hun står i hvert fald bag en bogreol et sted. Men Sami har ingen sted. Jo, prøv at gå over på det der. Jeg tænker, så er der bibliotek der foran. Det må næsten være herovre. Er det herovre, det, kan... jeg tror... Det, nej, det er ikke den der bogreol. Det er ikke den der... Du er langt væk fra hende. Nej! Prøv at gå til venstre. Jeg har under venstre. Min... Eller op i toppen. Op i toppen? Prøv at gå op i toppen. Jeg har ikke været op i toppen endnu. Prøv at gå ind der. Det her rum. Ja, prøv at gå den. Okay. Nej, det er ikke den. Det er ikke den. Du skal bare finde en bogreol. Hun står bare camper. En bogreol. Okay, en bogreol. Okay, der var ikke noget heroppe i hvert fald. Og den der, det der rum havde jeg set. Her er der ingen bogreol. Ej, jeg har ikke så lang tid tilbage. Det er ikke den. Det er ikke den. Jeg nægter. Hvem er livet? Og så til venstre. Jeg tænker også lige. Er det... Nej. Hvor er det der bare en mand i en gummian der? What? Hvor er det henne? Jeg nægter at tabe som mor. Tror jeg. Ja. Ikke, nej, hvad? Den samme bogreol sted ting. Er det... Kan man gå ind i skabet? Nej, det ikke. Ja, seriøst, ja. Oh my god, jeg nægter at tage til det her. Det her, det er ikke okay. Hvis jeg skal vende... Ej, helt ærligt, der er kun 4 sekunder tilbage, og det er kun fordi, jeg ikke kan finde den sidste. Wow. Jeg vil slå bedre stød med det, hvis det ikke var for camperen. Jeg laver en sejrsdans. Det var min mest deprimerende. Det var min mest deprimerende dans. Mads. Det kunne så ikke lide, du stak mig i ryggen. Sisk. Why you do this? Jeg stikker altid dem, jeg elsker i ryggen. Nej, det synes jeg ikke, du skal. Jeg synes, det er meget ondt af dig. Vil du danse med mig i busken, Siske? Nej. Hvorfor? Ved du, hvad jeg gør? Jeg står bare og danser på en sten i stedet for. Nej, ved du, hvad jeg gør? Jeg står og tramper på en sten og laver den om til små sten. det vil jeg også gerne. Vi smadrer sten. Ja, kom så alle sammen. Vi smadrer sten alle sammen. Gør sten om til store sten om til små sten. Gør store sten om til små sten. Tak, LSI. Du skal også gøre det. LSI? Jeg kan føle som sådan LSI eller andet. LSI. Er du morder, Siske? Selvfølgelig er jeg det. Er du det? Ja, selvfølgelig er jeg morder. Jeg er altid morder. Jeg stod lige. Jeg er legemorder. Jeg leger du leger, du morder. Jeg leger bare, jeg er morder. Du leger bare en lille smule, at du morder. Jeg har allerede fået det person med en kniv i hånden. Jeg har allerede fået det morderen. Jeg dør, du. Vi er bort.
Hvordan ser personen ud? Hun er rødhåret. Nej, jeg er død! Jeg er død. Oh, jeg har allerede fundet morderen. Du var ikke, der havde langt hår. Hun gik direkte rundt med kniven, som i Here's Johnny. Eller Here's, hvad end hun havde. Her er jeg. Her er jeg. Hej, det er mig. Nu dræber jeg dig. Nej. Farvel. Du har fundet hende, ikke også? Ja. Jeg fandt hende ovenpå. Lige præcis. Hun havde bare sin kniv frem foran mig. Det er fint, det. Overlev, søsk. Dræb hende. Du ved, hvem morderen er. Hvor er hun? Ja, hvor er sheriffen overhovedet henne? Har vi overhovedet en sheriff til stede? Sheriff, er du død? Hvis sheriffen ikke svarer, er sheriffen nok død. Åh, det er en af de pæneste baner, det her. I like. Hvor er sheriffen? Sheriff, kom her. Jeg vil... Sheriff. Hvor er sheriffen overhovedet? Vi skal ikke have de her camper-ting. Vi skal dræbe morderen. Udover når det er samme der morder, så skal jeg altså helst gerne dø. Vi skal have camp, vi skal have penge. Penge! Penge, drengene! Hvem har brug for... Hørte jeg lige lyden af en sheriff? Der er en sheriff der. Er det ham den blåhårede? Nej, det er ikke ham der. Nå, okay. Oh, jeg hørte det igen. Jeg hørte også det igen. Hvor er det henne? Der er en, der er død dernede. Ja, der sker noget dernede. Der sker noget drama dernede. Oh, det... Jeg kan bare se, hun løber rundt med kniv. Bare sådan, ja. Hvem er det, der skyder? Oh, det er hende der. Det er hende. Det er hende der. Det er pizza-pigen. Hvem? Det er pizza-pigen. Kom så. Selvfølgelig er det pizza-pigen. Hvad laver du? Skyd! Hvordan? Åh, nej. Okay, hvis den person ikke er klog nu, så kan jeg hoppe ned og nakke pistolen. Big brain. Stor jern, søske! Stor jern! Åh, nu er det en action scene. Det er en action scene mellem den nye sheriff og morderen. Morderen løber rundt med en kniv, men søske har en pistol og kan skyde camp. Morderen er sådan der! Ja! Skyd ind! Hun er der! What? What? Kom nu! Hvad? Rammer det ikke? Du rammer hende ikke! Sigt, det gør, at rammer skidt! Søske, ikke gør det så tit! Du ved ikke, hvad der er! Sådan der headshot! Get wrecked! Ubetændisk, kroppen bevæger sig bare helt vildt. Åh, oh, ja! Så blev du dræbt, hva'? Det var sgu ikke så godt. Dans på hende! Det var ikke så godt, hva'? Det må jeg da sige. Det var da måske ikke så lækkert, hva'? Det var sådan, man fik for at campe i sidste runde. Så blev man skudt i hovedet. Det var da ikke så lækkert. Var det hende, der campede sidst? Ja, det var det da. Åh, så var det velfortjent. Det var hende, så hun blev skudt. Det var velfortjent. Ja, kan du lære det, hva'? Ja. You did good job. Godt arbejde, søde. Hvis I har andre spil, I gerne vil se at spille i Roblox, eller i det hele taget andre steder, så må jeg altid gerne skrive kommentarer med det nede i bunden, så bliver vi altid mega glade, fordi så finder vi ud af andre fede spil at spille, fordi vi kan godt lide at finde nye spil også. Og det her sviskelse reklamestemme. Ja, når Robin han snakker sådan her, så mener han det virkelig. Det gør han virkelig, det. Vidste I faktisk godt i dag, at det faktisk 2 år siden, vi lavede, eller vores show nummer 2, det startede? Ja! Det er faktisk, det var 1. september, der var det første dag, at 2018-showet det startede. So many minner. Hej, Sis! Der har jeg faktisk også... Nej, jeg gider ikke. Hej, Sis! Jeg har faktisk lidt en date spørgsmål til jer derude. Om I så det... Hej, Sis! Nej, så det værd, please. Hej! Så hello. I... Dagens spørgsmål. Så I det første show? Eller ikke det første, andet? Det andet show. Så I det andet show? Og hvis I gjorde det, kunne I så godt tænke, at der kom et show mere? Det er da en spørgsmål. Så jeg kan ikke lide, at du følger efter mig hele tiden. Søs, hørte du, at der var en, der døde? Ja, du dræbte ham. Søs, jeg er bogstaveligt talt bag dig. Hvordan kan det være mig? Nej! Jeg så det godt. Jeg har fundet ham. Det er en blåhåret. Så kom så, synes du, du dræbt. Nej, han camper mig. Sami bliver dræbt. Min lille Sami. Sami bliver dræbt, Nu bliver Sami dræbt af en morder. Hvor er sheriffen? Er der en sheriff til stede? Nå, der er i hvert fald en lille kylling, der bliver jagtet. Wow, han hoppede direkte ind i ham. Det må være hvad nemt. Hvad laver hun? Hvorfor står hun der? Åh nej. Kan jeg tage et bad, inden jeg dør? Oh my god, hvorfor skal min store kat sidde og vise, hvor jeg er henne? Jeg kan bare sådan, like, hej, jeg er her. Den skal selvfølgelig lige vise sig frem. Here I am. Okay, det er ikke den blåhåret, det er den anden blåhåret, der er morderen. What? Er det ikke dem? Nej, det er den anden, der er blåhåret. What? De hedder det samme? What? De hedder begge to Yuka. What? Det var den anden blåhåret. 19...
what, det er samme person, eller sådan noget. Den ene hedder 1978, ikke? Og den anden er 1978. Hvad? Det må være søskende. Åh, hvor eller hyggeligt, er det søskende, der spiller? Det bare sådan, sådan, bror Maria, kan du ikke lave en bror til mig også? Jamen, jeg har ingen idé, om jeg skal kalde den. Bare kald den det samme som dig, bare med en lille ændring. Can I steal your homework? Eller can I copy your homework? Kan jeg copy your homework? Og bare sørge for, at man ikke kan se det. Seriøst, hvor er... Det værste, det betyder faktisk, at de kan arbejde sammen. Det gør de også, tror jeg. Jeg burde bare følge... Men lige... Jeg har fundet morderen! Det er morderen, det er morderen. Han dræbte nemlig i kampen anden. Oh my god, de arbejder sammen. De snyder. What is this cheat? De snyder. Man snyder report ikke dem. I Lego City. Report dem. Nak dem. Smadre dem. Men man snyder ikke i Lego City. Hvad? Nå, okay, han har tænkt sig at dræbe. Nice. Kom så, dræb ham. Dræb sin egen bror? Nej, det er derfor, når Hanzo og Genji, det her for Overwatch? Sådan der. Hanzo og Genji. Åh oh, nej, han er der. Teleporter! Ej, helt ærligt, og de arbejder sammen, hvad er det her for en mærkelig? Lol, han er ham, der er sheriffen. Ej, hvor det dårlig stil. Ej, virkelig. Yuka, hvad er det for en dårlig stil? Jeg skal se, om du er min ven. Nej, det er du ikke. Hvis du er min ven, så er du min ven længere. Yuka, det er dårlig stil. Okay, ved du hvad? Lucky luck, please. Lucky luck. Det kan godt være, at du står og camper, ikke? Men please ven. Please vind. Fordi Yoka har ikke fortjent at vinde. Jeg vil bare gerne redde dagen. De vandt sammen. Ja, yeah, prøv at se. De har samme navn. Jeg er skuffet. Jeg er skuffet over jeres bukser. Jeg er kommode skuffet. Det der var simpelthen bare forfærdeligt. Det var simpelthen forfærdeligt. Og vi sidder ikke engang og hjælper hinanden, hvis vi morder af sheriff. Men selvfølgelig ikke. Du kan bare tabe. Hey. Jeg danser bare på den her sten og gør den mindre, så mindre. Jeg synes ikke rigtigt, det virker. Jeg har ikke set den sten blive mindre endnu. Jo, jeg har nu siger du ikke krit skoen noget mere. Kom så. Jeg prøver. Kan jeg sådan ikke sådan. Kan så arbejde hurtigere. Jeg føler mig lydmødet her. Du skulle arbejde hurtigt, du skulle ikke arbejde langsomt, vel? Hvis jeg morder, så havde jeg dræbt begge Yuka. Har du bragt mig? Jeg havde dræbt begge Yuka, og så bagefter havde jeg lavet alle andre leve. Og yes. Det lyder som en god en, men det er godt, du ikke er morder. Nej, det er jeg ikke. Er det fordi du er? Nej. Er du sikker? Jeg er ikke morder. Er du ikke morder? Kommer du, vil du gerne være tæt på mig? Nej, lad være! Kom her! Lad være! En mand er faldet i Lego City! Jeg gider ikke det i Lego City! Kom her, sød! Nej! Du skal lige penge. Så! Hey, jeg hørte morderen! Okay, ja, det er ikke der, se, det er ikke mig! Så, det var så synd! Det var da synd! Det er da en god ting, hvis du ikke er morder! Ja, du troede, det var mig, sådan... Er det morder? Er det nu? Hende der vil jeg ikke lege med. Hun er lidt ukendt. Jeg tror, det er ham manden, der går bagved. Ja, han lå være med at gå mod os. Åh, nej. Det er så meget ham. Åh, nej. Det er ikke godt, det her i Lego City. Hvorfor er Lego City fyldt med så mærkelige mordere, egentlig? Ja, det vil jeg også gerne. Så arbejder de sammen med sheriffen og dræber alle de uskyldige. Nej, det er ham der! Ham er det ikke ham? Der, ham der, der med den der... Du står der på ham! Hvorfor løber, han, hvorfor løber han langsommere end alle andre? Kom til frisøren, når du kigger på dit hår! Han løber lidt langsommere. Ja, hvorfor løber han overhovedet langsommere? Har han brækket benet eller sådan noget? Hvad? Morder... Hvad så? Jeg kan løbe lidt så hurtigt med ham. Hvorfor løber han så langsomt? Næ. Mip. Mip. Hvordan er du kommet frem lige pludselig? Jeg løber efter dig. Hvor blev han så af? Han gik indenfor igen. Han var sådan helt, næh, jeg har faktisk ikke lyst til at dræbe jer i dag. Jeg har faktisk måske ikke lyst til at myrde den person. Åh, hvis det her er kontor, skal vi ikke danse på bordet? Jeg er online business simulator, og ved du hvad, jeg er meget, meget rig, og ved du hvad, jeg synes, du skal lade være med det der. Det går dårligt ud på min årsopgørelse. Tving mig! Morder, kan du lige komme herind og få en til at stoppe? Okay. Og så får han også, nu skal du også danses på bordet. Er det sådan en person, vi regner med? Ja, yeah, det er den person, wow. Hvorfor er det for langsomt? Så danses på? Åh, oh, no, quick no. Jeg vil gerne danses på. Du skulle danse på bordet sammen med mig. Det er Kuk. Kuk. Ej, det der øjne der, han har ikke. Det ligner ham der fra, hvordan det hedder, det ligner lidt ham der fra, hvad hedder det nu, fra My Hero Academia? Med Lemillion. Okay, han ser faktisk nice ud. Jeg kan ikke huske, hvad nu hans navn er. Lemillion. Jeg kan ikke huske, hvad hans normale navn er. Lemillion. Nå ja, hans normale navn ved jeg ikke helt. Ja, jeg kan ikke huske. Jeg danser bare på sten. Second character, no, doesn't matter.
Jeg danser på stenens siske. Ja, det kan du bare gøre. Kald på mig, når runden begynder. Det er, hvad jeg gør. Jeg gemmer mig ind i en busk. Og jeg vil gerne, at den der så kunne sidde ned. Det kunne være nice. Så kunne man bare sådan sidde ned i busken. Så er jeg gemt. Så kan jeg sidde og sådan pup lidt i busken. Så kan du bare pup lidt i busken. Mm. Ja, det var meget fint. Hvorfor vælger vi de her små baner, hvor det ikke er til at løbe over hovedet? Man kan sådan vise... Sisk, er du morder? Du er så meget morder. Sisk, du siger ikke engang noget. Sisk, jeg skider dig. Jeg skider dig, Sisk. Hvorfor skal du være så mod mig? Har du ikke hørt, der er en, der er død? Er det det? Ja, der var en, der døde lige før. Jeg havde for travlt med at råbe, så jeg kunne ikke høre det. Ja, det er ikke mig. Hvordan skulle det være mig? Hvorfor skræmmer du mig så? Hvorfor ikke? Hvorfor prøver du også at give mig angst, eller hvad end du giver mig? Hvorfor giver du mig, hallo, helt ærligt, hvorfor prøver du at give mig angst? Ja! Hvad er det, du laver? Hvorfor giver du mig ikke bare gode ting? Du har chokolade i stedet for. Angst, det er ikke særlig god, det er ikke særlig god dessert. Hvorfor skal du være sådan mod mig? Jeg har slet ikke været sheriffen. Jeg har været... Du har nakket en sheriffs pistol. Ja, det er morderen, det er morderen. Ja, hun løber efter dig, så hyg dig. Det er ham, der er sheriffen. Nak om sheriffen! Sheriff, dræb! Hvad er sheriff? Hvorfor dræber sheriffen ikke? Alle Milleren er sheriff. Hvorfor løber han væk? Nej, det er ikke den person, der er sheriff. Det er ham, den blå håret igen. Åh, nej. Nå, okay. Wow, godt ramt. Du var lige i fødderne eller sådan noget der. That's points lige. Det var lige før, du. Det var lige sådan et knæskud. Det var lige, jeg var gang mordet ligesom dig, så tog jeg et skud i knæene. Ja, så tog du lige så et skud i knæene, lige præcis. Jeg har faktisk kun været morder en gang. Jeg var sluppet i stedet med det, hvis det ikke var fordi indkøbet. Men du får du dum nu, vi spiller mod. Jeg danser bare i en busk igen. Men den ene, hvem vil gerne en mod en på en privat server? På lidt tænk, hvor trist det må være en mod en. En mod en? Det lyder da mega trist. Åh, jeg har en anden danse med mig i busken. Hvorfor stopper du min dans, Siske? Siske, jeg har fået insekter i jeg er i gang med, jeg står bare lige... Det er for at balancere på os. Så. Det gør jeg også. Jeg danser bare videre. Det er fint. Jeg synes ikke, at jeg er så heldig. Jeg synes godt, at jeg er så heldig. Hej, Sisk. Åh nej, ham her er sød. Stoler vi på han har en ost som pistol. Har du set hans ben? Hva? Han er allerede blevet skudt en gang. Han har ikke noget at miste. Ej, hvad sker der på hans ben? Hans ben er en knogle. Han har ikke noget sig at miste. Sig mig, mister. Altså, det kan godt være min arm. Han kan godt nok hoppe meget. Altså, jeg har sådan en lille arm. Du ved, jeg har sådan en lille arm. Jeg har en mini arm. Ja, du har sådan en mini prutarm. Men ham der, han har jo decideret mistet armen. Ja. Han har mistet ben. Altså, hans ben er jo ikke engang kun mistet. Han har jo fjernet alt kødet fra det. Han har jo stadig benet på. Han har kun knoglen tilbage. Det er da mega bizarrt. Hvorfor har han dog gjort det? Det lyder da mega nederen. Hvorfor gør man sådan noget mod sig selv? Jeg prøver at tænke ikke sådan bare sådan... Han troede, sin ben var en spare rib. Jeg havde også bare, når man altid troede, jeg hader virkelig, når man kommer og tager ikke sit eget ben ind i munden og tyk på den, som om det var en spare rib. Det hader jeg. Det sker bare hver gang. Er det dig, der morder? Er du morder? Er du morder? Så dø med dig, din nu. Så du var morder? Det var ham der snød før. Han var morder, og jeg tog pistolen lige foran ryggen på ham. Nå, nice. Det var godt. Så kan de lære det. Så kan de lære at blikke. Jamen han stod ved den, og så gik faktisk ved et tilfælde ind i den. Det var ikke engang med vilje. Så kan de lære ikke at stjæle din skjort. Det er bare sådan, jeg gik bare helt ud og tænkte på mine egne tanker, samlede penge op, og lige pludselig, bam, så havde jeg en pistol i min inventory. Så bare sådan, hvad? Hvorfor har jeg en pistol på mig? Og så var der ham. Så kunne jeg lige nakke ham. Kunne lige skyde ham lige i brystet, du. Det var lige sådan lige i siden, du ved. Det var lige i skulderen. Fed historie, broder. Ja, fortæl det igen. Det. Jamen, det skal jeg da nok gøre, søde. Så, jeg dræber nu. Det her er faktisk jo romantisk. Se, jeg har et romantisk moment med dig. Lad os være over ved vandet. Kig mig i øjnene. Okay. Hvor mange fingre ser du her? Man kan ikke se vores ansigt. Nej, vi er bare helt gemt væk. Hvorfor er det, du højere end mig? Nå, du står højere op. Ja. For du er i hvert fald ikke højere end mig, det kan jeg godt sige. Hey, jeg er en perfekt højde. Sami, jeg laver en Robin. En
1,63,5 er en god størrelse. Du er meget lave. Hvor har vi morderen henne? Du er så lav, at det næsten er pinligt. Lad være med at gå tæt på! Jeg har allerede fundet morderen, wow. Nice, det lyder rigtig godt. Ej! Mig. Jeg var sheriff. Tag min pistol og dræb ham. Ej, han har endda købt, allerede, hvem han har købt Elite, og han står bare camper. Eva Elite? Altså, han har købt det der medlemsting. What, han købt? Dræb ham. Så kunne lære det! Ja! Åh ja, oh, ja. Det var godt nok synd, hva'? Så blev du smæk! Så var det Elite, hvis det ikke det er værd, hva'? Det er lidt trist, at han har det der, så står han bare camper den igen. Jeg kan lige være sådan, køber Elite, dør med det samme. Ja! Han var vist ikke særlig Elite, kan vi vist godt sige det. Han blev da godt nok godt og grundigt smækt, hva'? Han fik lige lidt smæk. Han fik lige, jeg blev lige skudt en helt redder dagen, selvfølgelig er det. Jeg er en helt. Du kan være en helt. Alle kan være helte. Det er bare et spørgsmål om, hvad du har indeni. Jeg har organer, jeg har organer og hjerter og hjerner og sådan. Jeg har organer indeni, ja, det håber jeg godt nok også. Så hvis jeg donerer ind i mine organer, så er jeg en helt? Ja, men så problemet er, at du så ikke en helt bagefter, sådan at jeg donerer lige mit hjerte, sådan at, ja, det... Donerer lige sit hjerte, det lyder som en god idé. Der skal du nok gerne være død først. Det plejer man normalt at sige, at man skal være der før, man kan donere. Man kan ikke rigtig donere, når man er levende. Det plejer ikke at virke særlig godt. Ej, jeg har sådan en kaninansigt, sådan en uvrigt, så han løber efter mig. Nej, han er garanteret en morder. Jeg tror også, han er morder. Nej, han er spooky. Han er sgu uhyggelig. Han er spooky. Er det mega spooky? Er det... Ah, det gør mere! Jeg tryk mig, når hun er jo. I ved, corona-afstand. I ved, I skal ligesom holde afstand fra mig. Ja, I skal ligesom holde afstand, ikke? Jeg synes, du morder! Jeg så det! Fuck, din kniv! Ses, jeg kan se din kniv! Oh my god, du skal ikke være typen, der sidder og camper den der, vel? Nej! Det er det eneste tidspunkt, hvor jeg ikke spørger, om du morder, så er du morder, og jeg vidste bare, du var morder. Se, jeg var endda ærlig. Jeg sagde ikke engang nej. Sådan, du var faktisk ret ærlig. Okay, så er jeg på din side. Er du sheriff? Okay, jeg skal ikke sige, hvor sheriffen er. Okay. Jeg kan det bare sådan pathetic. Ynkeligt. Hey, se mit lige, søske. Ja. Er det ikke flot? Det er flot lige. Vil du ikke gemme mit lige? Ej, det lyder altså virkelig ulækkert, det der. Du kan jo sådan gemme det, som i at du drab mig. Jeg kan det bare godt i skabet. Det er fordi, jeg skal ligesom, at nogen står og camper. Ja, det er faktisk et godt spørgsmål. Lad mig lige se. Lol, jeg gør lige det bare sådan, whoop, så hvordan det bare lige faldt ned. Ej, det er så hyggeligt, at man kan kaste med knivet. Han tog pistolen. Det er et spændende moment for Sviske, for han dræbte alle sammen, for han dræbte hele Lego City. Wow. Sviske død, takket være Lego City. Og wow. Jeg kan ikke lide ham der. Det er Milas dinosaurer. Han er bare han nederen. Men jeg vandt, så jeg er ligeglad. Jeg fik mega meget. Jeg dræbte meget. Rigtig mange. Jeg var morder. Jeg fik lov til at dræbe Messi. Det fik lov er jeg til glad for. At myrde. Jeg er rigtig, rigtig glad for det. Jeg fik lov til at myrde nogen. Du har faktisk øget dig på dit spooky grin. Har I derude også et uhyggeligt grin, I også tit øver jeg på at lave? Okay, det var... Seriøst, alle har øvet sig på sit uhyggelige grin. Okay, hvad med dig? Hvad med dig? Det har jeg også. Okay, hvad er det uhyggelige grin så? Jeg kan ikke finde ud af at lave det nu, jo. Nå. Og jeg har øvet mig på det, men jeg kan altså ikke finde ud af at lave det. Ja. Er det her sidste game? Det er sidste game, sidste. Kan du ikke finde ud af at lave det? Hvorfor kan du ikke finde ud af at lave det? Jeg øver mig, men det betyder ikke nødvendigvis, at jeg er god. Jeg gemmer mig i vandet. Please sig ikke, du morder igen, for så er de afslaget, hvor jeg er henne. Hey, jeg kan allerede høre en sheriff. Er der en sheriff til stede? Nej, jeg har fundet, hvem sheriffen er. Ja. Det fortæller jeg selvfølgelig ikke, fordi du er garanteret morder. Jeg er ikke morder, jeg sidder og gemmer mig i vandet. Jeg er faktisk ved at drukne her. Hvor er du hen, Siske? Er du morder igen? Vi er faktisk et par stykker. Hey, vi har et hot spring her. Vi sidder bare og gemmer os rigtig flittigt hernede. Ej, ikke lige den der kyllingeansigt, der går rundt. Hvor mange er vi, der sidder og gemmer os i vandet? Der er så meget en af dem, der er mordere.
Okay, man. Jeg har allerede fundet morderen! Oh my god, han prøvede at dræbe os i vandet, og det er uhyggeligt. Jeg har allerede fundet morderen. Jeg har allerede fundet... Nej! Jeg har fundet ham! Ja! Yeah. Morder! Sheriff! Oh my god, jeg har valgt den forkerte vej, nu dør jeg sikkert. Det er jo sødt i morder, sheriff. Jeg kan ikke fortælle, hvem det er. Kan jeg det? Hvad mindre du sheriff? Er du sheriff, Sisk? Nej, det er ikke. Jo. Hvad skal jeg så bruge dig til? Men jeg bliver sheriff lige om lidt, lige snart jeg... Hvad skal jeg bruge dig til, Sisk? Lige om lidt, ikke? Der finder jeg morderen. Mit øje klør. Hvorfor skal mit øje klø nu? Nej! Nej, Sisk! Sisk, jeg har allerede fundet morderen! Ja, det er godt. Hvorfor er du bange for mig? Det er godt, du har fundet morderen, det... Jeg glemmer helt alle de der genveje, der altid er. Jeg skal ikke lege noget med morderen. Jeg vil faktisk gerne lege med mit eget... Jeg vil gerne leve og ikke dø, og det... Det vil jeg også gerne! Og derfor så synes jeg, at... Tager du maskinen? Activate. Hey, vi har allerede fundet sheriffen, det har med uvuen. Se, jeg er innocent. Og se mig, se mig, se mig. Hvad? Det var fordi, du skal ind igen. Nå, okay. Se mig. Se, innocent. Yeah! Kom så, kylling, ind i dig. Okay, chica, også dig. Kylderytter, er du en ven eller en fjende? Yeah! Kylderytter er også til at stole på. Åh, det skal fejres. Så der ud i ud. Se, vi alle er uskyldige. Yeah, kylderytter er søde. Han er på vores side, Søske. Han har tuks på maven. Han har faktisk tuks på maven. Ja. Men det er ikke luks. Han er tuks. Men tuks, det er også kiks. Den hedder tuks. Han tror... Det er han, der er morderen! Det er han, der er morderen! Det er han, der er morderen! Jeg ved nemlig godt, hvad morderen er. Der er mange mønter. Så! Yeah! Det var en god afslutning. Mange tak, lille billigeren. Fantastisk afslutning. Folkens. Vi vil sige rigtig mange tak for at smide i den her opgang Murder Mystery. Vi reddede hele byen fra Lego City. Det gør vi nemlig. Vi vil sige rigtig mange tak for det vej, som er derude, folkens. Og ja. Yeah. Bye bye.